fordi vi lykkes i de ting, vi er gode til. Det er klart derfor, vi tager den torsdag. Sidst I mødtes spillede I 1-1 i 3F-ligaen, og hvordan står I i forhold til hinanden? Og på den led tror jeg, at vi står godt til hinanden. Forstå på den måde, at vi går efter at tage initiativet i kampen og prøver at i højere grad skabe kampen, hvor mit indtryk er, at Skovbakken godt vil stå lidt lavere, altså lidt defensivt og sætte ind med nogle rigtig fornuftige kontraangreb og den vej igennem vinde deres kamp. Og på den måde tror jeg, at det bliver en seværdig kamp. Brian, I sendte i semifinalen Fortuna Hjørring ud og vandt sidste år 3F-koppen, så I er vel favoritter til den her kamp, eller hvad? Ja, jeg ved ikke, om vi er favoritter. Det bliver meget, meget lige kamp. Altså, vi spillede som sagt 1-1 derovre sidst, og jeg har endnu, mens jeg har været træner i Skovbakken, været ikke med til at slå Brøndby i en hel kamp. Så det gør vi på torsdag, og det gør vi, fordi vi er gode på vores omstillinger, som Claus var inde på. Og det er lige sådan en måde, vi griber det an på. Altså, vi er ikke så stærke endnu, at vi kan skabe kampen på samme måde, så vi må ligesom gøre det, vi har succes med, og det har været fint nok her i foråret, og det agter vi at fortsætte. Mia og Katrine, I vandt sidste år, og man kan vel godt sige, at I er en lille smule favorit til så at tage den igen i år, eller hvad? Ja, det ved jeg ikke, altså. Vi kommer selvfølgelig herind for at kæmpe for at få pokalen med hjem igen, men det er et nyt hold, og det er en ny kamp, og det skal nok blive spændende. Favoritheden har Brøndby stadig. Da man kigger på tabellen, så er de også et bedre hold end os, ligger bedre end os. Men i forhold til sidste år, hvor vi egentlig var rimelig undertippet i forhold til Fortuna, og så alligevel tager sejren, så kan man jo så sige, at det er mere en 50-50 kamp den her gang, end den sidste år, hvor vi egentlig går hen og vinder. Hvad siger du, Mia? Er I favoritter eller Skovbakken? Jeg synes ikke, vi er favoritter. Det kan godt være, at vi ligger bedre i tabellen, men vi har lige spillet en kamp, hvor vi spillede 1-1. Og jeg synes, Skovbakken har fået et rigtig godt hold. Så jeg synes faktisk også, den er rigtig lige kampen. I skal spille kampen i Parken inden herrenes finale. Hvordan er det at spille i Parken? I har alle sammen prøvet det før. Katrine, du sad på tribunen sidste år med en skade, men det er vel en helt speciel oplevelse at spille på Danmarks Nationalstadion? Det er en helt speciel oplevelse at få lov at komme herind, og ja, det er bare hele atmosfæren omkring det, og sådan symbolikken i, at det er Nationalstadion, det er en kæmpe stor oplevelse. Hvis I lige skal give en bud på en vinder, hvem vinder så kampen på torsdag? Det gør vi forhåbentlig. Tak. Jamen, det gør vi jo. Vi genvinder titlen og tager den med hjem til Aarhus, hvor den hører til. Og hvad siger du, Mia? Jamen, så får jeg jo lov at sige, at 2 mod 1, at vi vinder. Kristi Himmelfartsdag i Parken. 3F-kop. Brøndby Skovbakken. Det bliver stort. Det er godt.